I forbindelse med coronaepidemien, der har socialministeren og krisecenter, Amnesty og mange flere været ude at sige, at voldsramte kvinder, de er sårbare, fordi de går isoleret sammen med deres mand derhjemme. Også politiet har været ude at gøre opmærksom på problemet, og de har blandt andet sagt, at det er et velkendt fænomen, at volden kan stige, når parterne går isoleret sammen i hjemmet, fordi bølgerne kan gå højt og nogle gange også for højt. Men lige præcis den udtalelse, at bølgerne kan gå højt, den kan godt være problematisk, når vi snakker om voldsramte kvinder. Jeg vil i den her lille video fortælle om min forskning i vold mod kvinder i perioden 1945-1970, og hvordan det dengang i praksis stort set var straffrit for en mand at banke sin kone. Blandt andet fordi det blev omtalt som husbetakler, ægteskabsskamysler, ægteskabelige stridigheder, i stedet for at blive italesat som vold mod en sagesløs person. Jeg vil starte med at præsentere en sag fra 1957, hvor en anmelder en aften kontaktede politiet i Odense og fortalte, at han netop havde været øjenvidne til, at en kvinde hun var blevet slået i ansigtet med gytnæveslag af sin mand. Anmelderen han fortalte også, at kvinden flere gange havde været ved at gå i gulvet, og at han fandt det her forhold ganske umenneskeligt. Alt det kan man læse om i politirapporten, som efterfølgende blev nedfældet, og den er bevaret i Rigsarkivets samlinger sammen med mange andre politirapporter. Af rapporten der kan man også læse, at to ordensbetjente de rykkede ud til lejligheden, hvor det var foregået. Og her der afhørte de i første omgang manden, som altså ifølge anmelderen havde slået sin kone. Og manden han forklarede, at han godt nok havde slået sin kone, men at det havde været med lussinger og altså ikke med knytnæveslag. Han begrundede også, hvorfor han havde slået sin kone, og han fortalte, at det var fordi hun var luddoven. Hun havde ligget i sengen hele dagen, hun havde ikke sørget for hjemmet eller for børnene, og det var han altså så blevet vred over. Man kan også læse, at politiet efterfølgende afhørte kvinden, og hun fortalte ligesom anmelderen, at hun var blevet slået med knytnæveslag. Hun fortalte, at manden han var kommet hjem den her aften, og der havde han fundet hende liggende i sengen, og det var han blevet vred over, og så havde han trukket hende ud i køkkenet, og ude i køkkenet så havde han så tildelt hende 7-8 knytnæveslag i ansigtet. Og rapporten der kan man læse, at hun havde blodskorpe læber, som efter slag står der, og at de i det hele taget var opsvulmede. Hun forklarede også, hvorfor hun havde ligget i sengen. Hun fortalte, at det var, fordi hun havde høj feber, og derfor har hun ikke været i stand til at passe hjemmet eller børnene den dag. Politirapporter som den her er enestående kilder til at komme tæt på hverdagen og på det intime rum. Og de er også enestående i forhold til at komme tæt på, hvad det var for nogle kønsroller, der egentlig eksisterede dengang. Og man kan se, at kønsrollerne de stod altså knivskarpt. Det var mandens primære opgave at forsørge familien, og det var kvindens primære opgave at være en god husmor. Begge parter de brugte faktisk ret aktivt kønsrollerne i de her sager. Både til at beskrive sig selv og modparten, men også til at forklare, om volden den havde været rimelig eller urimelig. Mænden de talte sig ofte volden som legitim, som rimelig, fordi kvinden ikke havde passet sine forpligtelser som hustru eller husmor. Kvinderne de forklarede ofte volden som urimelig, fordi enten så havde de passet hjem og børn, sådan som idealet foreskrev, eller også havde de været forhindret i det, fordi de enten havde været syge, som i den her sag, eller fordi de havde måttet tage arbejde uden for hjemmet, fordi manden han drak ugelønnen op. På den måde så blev volden altså sat ind i en kontekst, hvor det ikke handlede så meget om, hvad der var sket, eller om vold i det hele taget var illegitim, men snarere hvorfor det var sket, og hvordan begge parter de havde opført sig over for hinanden. Men hvordan endte så den her sag? Umiddelbart så skulle man jo tro, at der var tale om en voldssag. Men sådan endte den ikke. Manden han blev ikke straffet. I stedet for så blev sagen kategoriseret som en husbetakelsag, og så skete der faktisk ikke mere i den sag. Husbetakler, det var en kategori, som ordenspolitiet de kunne gøre brug af for spektakler eller ufred, som var foregået i private hjem. Hvis ordenspolitiet skønnede, at der var foregået overtrædelse af straffeloven, altså som i tilfælde af vold, ja, så kunne de så sende sagen videre til kriminalpolitiet, der skulle undersøge, om der var foregået noget strafbart. Men lige præcis når det handler om vold mod kvinder, så blev sagerne meget, meget sjældent sendt videre til kriminalpolitiet. Og det kan der være mange forskellige forklaringer på. Der kan være juridiske forklaringer, såsom påstand mod påstand, eller at man ikke altid kunne dokumentere, at kvinden hun havde været udsat for vold, eller at kvinden måske ikke ville stå ved, at manden han havde slået hende, og derfor var det svært at føre sådan en sag videre til retten. Men jeg mener også, at der er en kulturel forklaring på, hvorfor de her sager i så stor stil blev henlagt som husbetakler.
Først og fremmest så kørte politiet ikke ud til de her familier med en forventning om, at de nu skulle ud til et gerningssted med et offer og en voldsmand. Ud fra rapporterne at dømme, så ser det snarere ud til, at de kørte ud til de her sager med en forventning om, at de nu skulle møde et kaotisk familieliv, hvor begge parter havde begået uret mod hinanden. Det kan vi se i deres beskrivelse af hændelsesforløbet, som betjentene ofte omtalte som slagsmål eller ægteskabsskærmysler eller som bagatelmæssige stridigheder, og altså ikke som vold eller overgreb. Men vi kan også se det i den måde, som de beskriver eller beskrev kvinderne på. Kvinderne de blev ofte beskrevet som hysteriske, som uligevægtige og som en slags følelsesbetonet deltager i det ægteskabeligt opgør. Også selvom at kvinden altså lige var blevet slået, inden hun her mødte politiet. I en sag fra 1958, der får man både en juridisk og en kulturel forklaring på, hvorfor den her sag den skulle henlægges. Og den juridiske går på, at der ikke var spor efter vold på kvindens krop. Og den kulturelle, ja, den går på, at man i samme sætning, så at sige, skriver, at kvinden efter det oplyste havde holdt kærester. Hun havde altså været sin mand utro. At hun var hysterisk og gerne ville lave scener, og at hun ikke havde passet hjem og børn. Kvindens, eller bedømmelsen af kvindens adfærd, den bliver sådan set trukket ind i den her forklaring på, hvorfor sagen skal henlægges. Og man fornemmer, at hendes troværdighed ikke har særlig høj status, og det samme har heller ikke hendes offerværdighed. Men kan vi så konkludere, at politiet ikke ønskede at hjælpe voldsramte kvinder i den her periode 1945-1970? Det mener jeg ikke, at vi entydigt kan sige. Men vi kan i hvert fald se, at politiet opfattede de her sager som trælse og som besværlige. Og de kørte heller ikke ud til familierne med straffeloven i hånden, så at sige. I stedet så kørte de ud til familierne med en forventning om, at de skulle stifte fred og løse konflikten her nu, altså på den korte bane. Men det betyder, at i praksis så var det stort set straffrit for en mand at slå sin kone. Og det betyder også, at de her sager, de figurerer ikke i de officielle voldsstatistikker, fordi sagerne simpelthen blev henlagt som husspektakler.